Så er der ved at være fyldt op igen her. Her for Robin. Det er en Robin har lavet til os i speciel Amazon størrelse. Vi havde først fået den store, men den var sådan for stor til Kim Chanel. Det havde jeg ikke tænkt over. Det er også for Robin, som Kenzo er i gang med. Han er faktisk ret flot. Jeg har en helt ny en derinde, som han også skal i gang med. Så den, der hænger deroppe, den er også helt ny for Robin af. Så nu er der ved at være fyldt ud igen. Jeg har pillet alt det ned, som vi ikke legede med. Og så er det alt sammen, det skal være Robin legetøj. Fordi vi laver det specielt til Kenzo og Chanel. Så Kenzo og Chanel leger ikke så meget med den slags. Chanels legetøj, der er herovre. Det meste er det i hvert fald. Kom lige, Chanel. Kom lige, skat. Vi skal lige vise dit legetøj. Men Robin har også lavet noget til Chanelas. Han har lavet en pet til Chanelas. Og han har lavet... Nej, det er købt. Så kan hun godt lide at pelse tastatur ind imellem. Det er sådan en, hun skal ligge i farveorden. Og så kan hun spille 7 på stribe, og hun kan bowle, og hun kan finde godbidder i de der ting. Så det er sådan noget, Chanel leger med. Hun kan tage på indkøb med mor og sådan noget, ikke? Og spille på klaver og sådan noget. Det er Chanel legetøj. Hun gider sgu ikke at sidde og bide et eller andet i stykker. Og så heroppe, der er Chanels. Jeg køber undulat legetøj til Chanel. Så har hun altså også heroppe. Ikke jo, det har masser af legetøj, det har hun. Men det er bare noget andet end Kento leger med. Og heroppe, der har hun godbidder. Det er en skudbideskuffe. Og vi er nødt til at lægge det deroppe, fordi Kento ikke skal tage det. Så vi er meget glade for alle de fine nye ting. Prøv lige at se, når Robin sidder og lader til Kenzo. Den er så flot. Og denne her, den er simpelthen også bare så lækker. Han er lige ved at se den anden, vil jeg sige. Og så Robin har sat sådan en fin en på. Og en lille skål, han kan have godbidder i. Emma skal have lagt nogle godbidder i den, skat. Og så denne her, den har han altså unduleret 5-6 stykker i nu. Og han har en helt en ny derinde, han slet ikke har taget hul på. Det der, det var en lang dims, der er ikke så meget tilbage af den. Velkendt, så den har du onduleret, ja. Men han er til sådan noget, han kan pelse her. Det er Chanel slet. Det gider hun ikke bruge sit liv på. Så vi er meget glade for, at Robin han laver sådan noget specielt legetøj til Amazoner, som ikke kan bide det samme som en narak. Det kan simpelthen ikke. Og det er de ting, som jeg har fået købt. Som er ara papegøje legetøj, det har bare hængt, fordi jeg aldrig har fået hul på det. Og Shelle gider det slet ikke. Hvad siger du, Kenzo? Er du glad for Robins legetøj? Nej, Kenzo? Kenzo? Hallo? Har du halmballer i ørerne? Ja, nu går han i gang med... Kom, skat. Bare kom hjem. Ja. Kom med. Er hvad? Skal du lege med din nye legetøj for Robin?